Når man vinterbader, så er det godt at huske på følgende ting. Man skal aldrig bade alene, og man skal kende stedet, man bader. Efter 3 gange i vandet i samme session, så er effekten ikke den samme. Og når jeg snakker om effekten, så mener jeg, at det, der er godt for ens krop, når man vinterbader, det er de her små, korte, eksplosive og kraftige stimuli af kroppens blodceller. De trækker sig sammen, og når man kommer op af vandet igen, så eksploderer de nærmest ud i kroppen, så man så får sådan en varme og velbehag. Og i den forbindelse, så er det godt at huske på, at hovedet under vand, det er en unødvendig risiko. Derfor så anbefales det, at man går i stedet for at springe i. Når man nu kommer op af vandet igen, efter man har været i, så er det rigtig godt, at man har et par tøfler, man kan putte sine kolde fødder i. Og så hvis man har noget varmt tøj, man kan pakke sig ind i, og en varm kop kaffe og måske en bolle med, man kan styrke sig på.